Noget nordvest. Den her, bro. Okay. To der. Hvad har du udstyr? 30. Jeg har 6 minis. 7 minis. Bare vent. Kræk den ene. Sæt den ved for dem. Okay. Oh god. Det er vildt. Slå. Jeg vil tage push-up, tror jeg. Jeg er død. Okay. Jeg har sådan en sipper. Du er ham bagved. 202. Nice. Tag ham bagved. Jeg bliver kækket. Okay. Der er ingen match. Inbox. Jeg får rammer herovre. Hvem? Er du forbi? Nice. Lige under mig. Under os. Ja. Nu. 100. Der er en over mig. Ja, jeg er forbi. Kør om. Du går så. Jeg rundt mig. Nice. Så hvad? Ja, Skub. Kør jo. Tag ved på begge. Ja, begge. Den sidste er vundet. Du. Er du der? Nice. Ja, kom. Jeg tager væggen. Du fikser. Ja. Pick op. Ja. Skal bare på ham. Han tager mig. Jeg kommer. Jeg tager den med ham. Inbox. 200. Oh my god, nice. På big. Ja. Okay, jeg ser ham. Du var der, man. Vi væk. Godt. 200. Og 20. Jeg har en væk på ham. Hvad er det? Inbox. Hvad er det? Nice. Og så er der nogen, der fighter herovre, så er jeg. Men dig. Måske en tool på mig. Jeg har ikke fået noget. Jeg har prøvet at dræbe ham. Dig væk. Et HP. Full beast. Du. Nice. Teammate kommer på mig. Jeg har en bil mod dig. Ja, så. Nej, det er ikke teammate. Ja, den er du. Bare tøv, hvis det er. Har du fået finish? Ja, jeg har fået finish. Jeg lader på toppen her, så vi får bilen. Du prøver push. Kom. Jeg er godt. Hør ind ham. Han er væk her. Hør ind ham. Det er ubi. Hello. Nice. Han er væk på dem. Ja. Pusher. Det er der med fra. Han er væk. Jube ind ham. 100. Død. Nice, den sidste under, så er jeg. Ja. Død. Jeg er så god. Du er så god. Let's go, vi er så god. Er du der? Han er nede på mig. Han er lige blevet mistet. Død. Kan vi bare pære den? Har du en pad? Jeg har en pad. Hvis du vinder mig. Jeg har en pad. Bare brug den. Kom. Jeg har ikke nogen slashes. Ja. Du var efter mig, hva'? Bare blive med vinduet. Jeg kan ikke. Nice, sorry. Skal bare få dem. Jeg bygger. Ja, same. Fuck. Kono! Nice. Nej, no man. 15. Har du kækket? 15. 32 kækket, 32 ud. 2. Nice, du. Han indsat ud bare. Ja. En her, 1. 2. Jeg er ikke med nu, nice. Rigtigt. Jeg overkører. Nice, mate. Han døde ham der. 22. Hvad er der? Døde ham der. Jeg får masse. Bisten, skal du måne i luften? Nå, han døde, svarer. Prøv at give mig ud af luften her. Hvor er jeg i luften? Jeg kommer også til dig, hva'? Blå vej. Mosa vej. Jeg ved ikke, om det er sådan, hvad der er. Ja, okay. Et HP på den established site. Drop du din amon. Kan du komme frem med til mig, måske? Jeg prøver lige på mat her. Jeg fik lige sommermat. Jeg er bare lige bokset her, jeg er nødt til heal. Kan du komme til mig? Hvor? Der er et hold tæt på mig, du. Jeg ved. Hvad? 100. Nice.
Zoals je wil. Dit is er weer. Wie drijft hem aan? Min. Full beast. Wat is? Full beast. Zo, nu zal ik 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 Han burde ikke være fuld op i ham, der var det. Jeg fik ham mod luften før. Så 5 lige nu. Så 4 lige nu. 6 i live. Kan du fat? Og han prøver mig. Så er der noget. Er det næste dude der, eller hvad? Nej, der er du med. Ja, det er dem her også. Ja. Sådan puller decent for dig. Jeg mangler den. Jeg burde ikke gerne døde sådan lidt, men ikke spille noget. Du er der. Ja. Jeg kommer ud der. Okay. 400. Top 3 lige nu. En solo og en duo. Så ser du i spæ. Hold op, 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 nice. Det er duen, ikke? Jo, det er duen der. På lang. Det er vildt langt skud på dig. Er det gammel bus derovre? Du må på gammel bus. Han er nok en af dem. En mod en. Han er nok en B2. Hvem hvis der han er low? God match. Det var den der. 1000 match. Nice. Det er ikke meget for nu at støtte, tror jeg. En masse der blå. Og helt op. Godt, det der blå. Han har flop også. Jeg håber det ikke, bare det. Ja, det er blå. Der er sådan lidt mist. This shit high, boy. Nice, oh my god, nice. Nice, let's go. Fuck you, man. Fuck off, we're blowing up.